Er du træt af at tage penge på online casinoer? Der findes ikke et 100% gevinstgivende roulette-system. Men ved at holde dig til denne simple strategi, kan du minimere risikoen for tab og samtidig sikre dig selv en stabil indkomst. Sådan her kommer du i gang. Tilmeld dig de online casinoer, som tilbyder høje velkomstbonusser, og indsæt minimum 200 kroner på din nye casinokonto. Nu er du klar til at spille og starter med at satse 1 krone på for eksempel rød. Hvis du vinder, så har du selvfølgelig vundet 1 krone. Men hvis du derimod taber, så skal du holde dig til dette system. Du satser 1 krone og taber. Næste gang fordobler du indsatsen og satser derfor 2 kroner. Taber du igen, så fordobler du blot næste indsats til 4 kroner. Følger du dette system, vil du have 1 krone i overskud hver gang du vinder. Kom i gang ved at tilmelde dig de casinoer, som vi anbefaler, og selv har afprøvet systemet på. Casinosystem.dk. Online casino på den sjove måde.